Velkommen til Tænkehatten Video. I dag tager vi kig på top 10 farligste mennesker. I dag har jeg selveste Mester Utrolig med, som er en gut, der ligesom jeg laver videoer og virkelig har styr på sine facts. Men ikke mere snak, lad os komme i gang. Vi starter lige nu med Ted Bundy, der nok er en af de mest kendte seriemordere nogensinde. Kendt for at være en meget charmerende og intelligent mand med en IQ på 124 og et evigt begær for at dræbe. Hans charme og intelligens var det farligste ved ham, og det var på den måde, at han kom tæt på sine ofre, der primært var unge piger og kvinder mellem 15 til 22 år. Han gjorde forfærdelige ting ved dem, dræbte dem, tog billeder af deres lig og halshuggede en del af sine ofre. Ted Bundy nåede altså at blive arresteret og ryge i fængsel hele to gange tilbage i 1977, men begge gange formåede han at flygte fra fængslet. Imens han var på flugt, dræbte han flere unge kvinder, og han havde ingen planer om at stoppe, før han blev fanget. Han blev dog heldigvis fanget igen i 1978, og denne gang sørgede de for, at han ikke slap væk fra dem igen. Ted Bundy tilstod til 36 mord, men mange eksperter er overbeviste om, at Ted i virkeligheden nåede at dræbe over 100 kvinder. Han blev henrettet i den elektriske stol tilbage i 1989, i en alder af 42 år, og er sidenhen blevet husket som en af USA's værste seriemordere. På 9. pladsen har vi nok den mest berygtede narkobaron af dem alle, nemlig Pablo Escobar. Det menes nemlig, at kongen af kokain var ansvarlig for over 80% af alt kokain, der blev smuglet ind i USA. Det gjorde Pablo stinkende rig med en formue på omkring 390 milliarder kroner. Så han var ikke kun en af de ondeste folk i verden, men også en af de rigeste. Det kan altså siges med sikkerhed, at Pablo Escobar ikke ligefrem var en venlig fyr. Han var nådesløs og var ansvarlig for, at tusindvis af folk mistede deres liv. En af hans lejemordere havde stået bag mindst 3.000 dræbte, og den store by Medellin i Colombia blev i 90'erne kåret som den farligste by i hele verden. Maja Tænkehatten har også lavet en video over de farligste steder i verden, så den kan du lige tjekke ud bagefter. I 1989 plantede Escobars mænd en bombe på et fly, og eksplosionen dræbte alle 107 passagerer, bare fordi, at Pablo troede, at fjendens stikker var ombord. Det var ikke kun fly, der blev sprunget, men også mange steder i Colombia lå i ruiner, da Escobars mænd havde sprunget mere end 100 bomber på bare nogle få måneder. Tusindvis af uskyldige colombianere mistede på tragisk vis deres liv på grund af Medellin-kartellets bomber. Hans regime faldt dog, da colombianske styrker stormede bygningen, han befandt sig i, og da han flygtede, blev han skudt til døde. Kort tid efter kollapsede kartellet også, og Pablos terror i Colombia var endelig omme. Den næste på listen er en ungarske grevinde, Elizabeth Báthory, der er kendt som blodgrevinden. Hun blev født den 7. august 1560, og i en alder af kun 10 år blev hun forlovet til sin fremtidige mand, som hun giftede sig med, da hun fyldte 15 år. Hendes mand var den sorte ridder, og han var kendt for at være både modig og ond, når det kom til krig. Elisabeths ondskab begyndte dog først rigtigt i 1604, da hendes mand mistede livet, og hun blev en enke. Efter hans død begyndte hun at torturere og dræbe unge teenagepiger på de mest brutale måder, som hun kunne finde på. Hun smurte nogle af dem ind i honning og efterlod dem udenfor med en masse insekter, så de på den måde kunne blive spist levende. Andre torturerede hun med nåle, klippede deres kropsdele af, piskede dem eller brændte dem med rødglødende jern. Der var ingen grænser for, hvad hun kunne finde på, og der var ingen sympati eller empati at finde hos hende. Hun skulle efter sigende også have badet i hendes ofres blod, da hun troede, det ville hjælpe med at holde hende ung og smuk. Præcis hvor mange unge piger grevinden nåede at få fat på, vides ikke med sikkerhed, men det mistænkes, at det var over 600. Da dette blev opdaget, blev hendes hjælpere dræbt, og hun blev spadet inde på en slot, hvor hun blev til hun døde den 21. august 1614. 7. pladsen går til en af de mest berygtede seriemordere nogensinde, og det er Jack the Ripper, som terroriserede London tilbage i 1888. Jack the Ripper blev mest kendt for de utrolig groteske drab, han stod bag. Lige på mindst 5 prostituerede blev fundet med halsen skåret over, og nogle organer var endda blevet fjernet fra dem, hvilket får nogle til at tro, at Jack the Ripper havde en eller anden form for viden inden for kirurgi.
Jack the Ripper var definitionen af et mareridt, og han spredte skræk og rædsel gennem hele London. Scotland Yard, hvilket er en politistyrke i England, modtog breve, som muligvis kunne have været fra morderen, hvor der fulgte en halv nyre med. Det var også her, at Jack the Ripper fik sit navn, eftersom der stod Jack på brevene. Uanset hvor hårdt politiet prøvede at finde Jack the Ripper, eller overhovedet at finde ud af, hvem han var, så gjorde de det aldrig, og hans identitet er et mysterium, som aldrig er blevet løst. Dette har skabt hundredvis af teorier, der prøver at finde svaret på de mystiske mord. For nyligt er der dog blevet lavet nogle DNA-undersøgelser, der peger på, at Jack the Ripper var en 23-årig polsk frisør ved navn Aaron Kosminski. Og politiet havde allerede mistænkt Aaron dengang. Kritikerne siger dog, at beviserne er alt for svage, så måske er dette bare et mysterium, der aldrig bliver løst. Lad os kigge på Mao Zedong, som spillede en vigtig rolle i Kinas kommunistiske parti i den kinesiske borgerkrig og grundlagde senere hen i 1949 Folkerepublikken Kina. Han styrede Kina med hård hånd fra etableringen i 1949 og frem til sin død i 1976, og han er nok den på listen, der er skyld i allerflest dødsfald. Han har fået skylden for at stå bag mellem 20 til 67 millioner døde, og nogle eksperter mener endda, at det er mange, mange flere. Mange af de her mennesker døde på grund af Kinas store plan med navnet Det Store Spring Fremad, der blandt andet var skyld i en hungersnød, hvor 20-40 millioner sultede ihjel. Derudover fik han henrettet og dræbt alle, som han mente var farlige tænkere, og det var folk, der troede på andre idéer end hans. Mao fik lavet mange reformer, som han mente ville gøre Kina til et langt bedre land, men de havde kostet mange menneskeliv, og han var ligeglad med, hvor mange det kostede. Han bliver ofte sammenlignet med både Adolf Hitler og Josef Stalin, som de mest ødelæggende og dræbende diktatorer og ledere verden nogensinde har set. Den næste på listen er en mand, der var skyld i over 900 folks døde, nemlig Jim Jones. Han er måske en af de mindre kendte på denne liste, men han er virkelig en af de frygteligste personer nogensinde. Jim Jones var skaberen og lederen bag kulten The People's Temple, eller Folkets Tempel. Folkets Tempel blev grundlagt i 1955 og havde en tro, der mindede om kristendom blandet med kommunisme. På grund af stofmisbrug og psykiske lidelser blev Jim Jones trukket længere og længere ind i mørket. Han begyndte at misbruge og manipulere sine følgere. På grund af dårlig medieopmærksomhed flyttede Jim Jones og Folkets Tempel i 1977 til Sydamerika, hvor de byggede en lille bosættelse kaldet Jonestown. Frygtelige ting skete der. For eksempel hårde arbejdstilstande og straffe, dårlig mad, og beboerne måtte ikke engang forlade stedet. Det mindede allermest bare om en arbejdslejr, der lå helt alene ude i junglen, så derfor vidste omverdenen slet ikke til mishandlingen i bosættelsen. Derfor rejste et nyhedshold ned for at undersøge, hvad der virkelig skete dernede. Det var Jim Jones overhovedet ikke fan af. Og da nyhedsholdet skulle til at forlade Jonestown igen, blev de skudt af pistolmænd sendt af Jim Jones. Da han vidste, at myndighederne nok ville komme og fange ham, så satte Jim Jones sin sidste plan i gang. Han tvang sine følgere til at drikke en dødelig gift, der dræbte over 900 personer, og 300 af dem var børn. Selv begik han selvmord med en pistol og fik den hurtige død, mens hans følgere måtte dø i smerte. Jim Jones var en megalomanisk galning, der troede, han var Gud. Men hans karisma og charme lokkede folk ind i hans kult, og det gør ham altså til en af de farligste personer nogensinde. Det næste vi tager kig på er den originale dræberkloven Pogo, som i virkeligheden hed John Wayne Gacy. Denne mand var på ingen måde en sjov fætter, selvom han blandt andet havde arbejdet som en kloven til fester. Gacy lokkede sine ofre til sit hjem, hvor han overfaldt dem, smed dem i håndjern og gjorde mange forfærdelige ting ved dem, inden han endelig besluttede sig for at dræbe dem. Han tilstod til at dræbe 33 unge mænd og drenge mellem 1972 og 1978. Og han gemte de fleste af deres lig under gulvet i sit hus. Det var også det, som blev politiets bedste bevis, og kort efter politiet havde fundet ligene, tilstod Gacy til mordene. Han blev herefter dømt til døden for sine forbrydelser, og han blev henrettet efter 14 års fængsel den 10. maj 1994. Det er meget muligt, at Gacy i virkeligheden havde flere ofre på samvittigheden, men én ting er sikkert. Hvis han ikke var blevet fanget, havde der været mange, mange flere.
Den første i vores top 3 er ingen andre end Josef Stalin, som var en sovjetisk diktator, der var skyld i flere millioner dødsfald. I en ung alder af 31 blev han udnævnt som generalsekretær af Sovjetunionen i 1922. Josef Stalin lavede et bondesamfund om til en industriel og militærisk supermagt. Dog tog denne magt overhånd, og han udviklede sig til en grusom diktator, som gjorde mere ondt end godt. Hans plan var nemlig at lade regeringen tage kontrol over gårde, hvilket mange bønder var imod. Dem, der nægtede at samarbejde, blev enten forvist fra landet eller skudt. Denne dødelige plan, som Stalin havde, førte til en enorm hungersnød, der dræbte millioner af folk. Stalin var uden tvivl en af de mest magtfulde personer i verden, og han eliminerede enhver, der var imod ham. Han havde et hemmeligt politi og spioner, der dræbte utallige folk eller sendte dem i gulagen. Så kom 2. verdenskrig, og da tyske tropper var på vej mod Moskva, så smadrede Stalin alt land, forsyninger og infrastruktur, som kunne gavne fjenden. Stalin vandt slaget om Stalingrad i 1943, men ikke gratis. Tallene er meget uenige, men i alt døde mellem 9 og 20 millioner folk under Stalins frygtelige diktatur. De tal er det eneste, man behøver at vise for at vide, at han hører til i top 3. Næst sidst på listen tager vi kig på Vlad Dracula, der også er kendt som Vlad the Impaler. Og han er nok en af de mest brutale på den her liste. Vlad levede fra 1431 til han stod i 1476. Og han var en romansk fyrste med en stor tas for død og blod. Der er mange grusomme historier om ham, men en af dem er, at han inviterede flere hundrede adelsmænd til en rigtig flot fest, med det fineste mad og drikkelse. Det adelsmændene dog ikke vidste var, at de alle ville blive dræbt inden festen var slut, og spidet på pæle, hvor Vlad kunne sidde og nyde synet af deres smerte, mens de langsomt døde. En anden historie var dengang han pælespidede over 20.000 af sine fjender, og på den måde fik lavet en hel skov af døde mennesker med pæle gennem dem. Dette gjorde han for at skræmme en anden herre, og da den anden herre fandt de mange døde mennesker på pæle, vendte de også om og tog hjem igen. Derudover siges det, at Vlad elskede at sidde ude foran sit hjem og kigge på de mange døde mennesker, der var sat op på pæle, mens han nød sin frokost eller aftensmad. Samtidig er der mange, der mener, at den berømte vampyr Dracula delvist er inspireret af Vlad Dracula og hans brutale metoder. Det kommer nok som ingen overraskelse, at førstepladsen går til den person, som de fleste nok vil betegne som det værste menneske nogensinde. Nummer 1 på denne liste er selvfølgelig Adolf Hitler, Tysklands skrækkelige diktator, som uden et tvivl er den farligste person, der nogensinde har eksisteret. Efter det store tab fra 1. verdenskrig lå Tyskland i ruiner, og der var kaos over det hele. Hitler mente, at han kunne rette op på det hele igen, og det gjorde han rent faktisk også. Men kun i starten, for den 1. september 1939 invaderede Hitler Polen, hvilket startede 2. verdenskrig, den dødeligste krig i verdenshistorien. Noget af det værste Hitler gjorde var holocausten, hvilket var det blodige folkemord på jøderne, som Hitler havde et brændende had mod. I alt mistede mellem 11 og 18 millioner folk livet på grund af koncentrationslejre, tortur og mord. Yderlige 2 millioner soldater blev sendt ud og kom aldrig hjem igen på grund af den krig, som Hitler havde startet. Den 30. april 1945 begyndte Hitler at tabe krigen, og han tilbragte sin sidste øjeblikke i en bunker, inden han tog sit eget liv. Han blev 56 år, og på kun under 20 år af dem havde han sat hele verden i brand med en krig, der tog over 70 millioner liv. På grund af hans gigantiske magt, had og vrede, er Adolf Hitler det farligste menneske nogensinde. Psst, fandt du det hemmelige dyr i den her video? Jeg har gemt et dyr i videoen, som ikke burde være der. Kan du finde dyret? Smid gerne en kommentar med det, hvis du kan. Hvis du har lyst til at høre mere fra Mester Utrolig, så kan jeg helt klart anbefale at hoppe ind på hans kanal og subscribe. Vi har også lige lagt en video ud sammen på hans kanal om 10 farligste steder i verden. Så hop da lige ind og tag et kig på den. Ellers må du rigtig gerne klikke på like-knappen og klik også gerne på subscribe-knappen. Vi ses næste gang, og pas godt på dig selv.